Frederik, tillykke med debuten i søndags. Mange tak. Hvordan var det at spille din første officielle kamp for Brøndby? Det var rigtig fedt, rigtig stort. Det har jeg virkelig, virkelig glædet mig til, lige siden det lykkedes at komme til. Nu har jeg spillet derinde, mener 3 gange før. 1 gang med fans, og så 1 gang i en træningskamp under corona. Og så 1 gang i Superligaen corona. Så det var fedt også at prøve at spille, hvor fansene faktisk holdt med en og ikke var mod en. Men det var ja, virkelig en fed oplevelse, og noget jeg virkelig havde set frem til. Var det også første gang, du vandt derinde? Ja, ja det tror jeg faktisk, det var. Jeg mener, jeg har tabt, og jeg har også prøvet at tage rimelig stort inden på Brøndby Stadion. Ja. Men du spillede i midterforsvaret sammen med Kevin Tjempe. Det var også lidt sjovt, fordi I har jeres Lyngby-fortid. Kunne man godt sådan falde tilbage i de samme... Altså, det der med, at I kender hinanden, kunne I godt bruge det derinde? Helt sikkert. Jeg synes da, at ja, det er jo altid lidt nemmere, når man kender hinanden og spiller sammen før. Jeg har også spillet sammen med Mads, som også stod på mål. Jeg har også spillet sammen med på 21, så dem, jeg spiller lige omkring der, har jeg spillet sammen og har en lille relation til os i forvejen. Mm. Og kender også ja, lidt deres styrker. Og på den måde er det jo også lidt nemmere at nogle gange falde ind i relationerne, når man kender hinanden i forvejen. Hvad synes du om jeres præstation derinde i søndags? Sådan set fra dit perspektiv? Ja, jamen jeg synes, at vi startede kampen rigtig, rigtig godt. Har et godt pres på Horsens og kan egentlig også rimelig mange chancer. Kan nemt være foran med et par stykker i halvlejen, sidder med en fornemmelse af. Og så får vi lidt et chok med, at de scorer 2 mål lidt ud af ingenting. Men synes, at ja, vi viser kæmpe moral også og komme tilbage, og de scorer lige en pausen, så kom tilbage efter det, kom ud til anden halvleg. Egentlig er bare fortsætte, hvad vi har gjort, og score 4 mål i anden halvleg. Og ja, vinde 5-2, synes jeg, er stærk moral, og det var stærkt og fedt at se, at vi kunne gøre det som hold. Og du viser storsind og giver den der til Nikolaj. Hans tredje mål, eller ja, hans andet mål. Den har jeg givet til ham. Der var sikkert også nogle andre, der gav den til ham, men det er fint at sige, at det var mig, der gav den til ham. Det var meget pænt, han havde lavet det hat-trick, så hvis det kun havde været hans andet mål, så kunne det godt være, at jeg havde givet den til ham. Ja, men den er, altså, jeg kan sgu stadig ikke se, om den har sluppet streg. Nej, det kan jeg ikke. Men Frederik, nu skal I til Midtjylland på mandag. Hvor anderledes en kamp bliver det, tror du, end den, I spillede i søndags mod Horsens? Det bliver da helt sikkert en anderledes kamp. For det første er det på udebane. Og Midtjylland er også lidt en anden type hold, end Horsens er. De har rigtig meget kvalitet også. Og ja, slår også Viborg, som ligger nummer 2 her, 4-0. Så det bliver da en svær kamp, men det bliver en fed udfordring. Det er jo også de kampe, der er fede at spille, når man får lov til at matche med ja, nogle af de allerbedste spillere i ligaen, og et af de bedste hold også. Og jeg synes selv, at vi skal være med helt deroppe. Jeg synes også, at vi har kvaliteterne til klar, så det bliver da fedt at få lov til også at ja, prøve sig af mod dem. Altså, det bliver en fed test, for jeg også vil se, hvor I står, sikkert. Hvor langt I er kommet, eller hvad? Helt sikkert. Det tror jeg bliver en rigtig, rigtig fed test på det også, også fordi at, ja, jeg føler, at hver dag efter træning og de kampe, og det tid, jeg har været med her nu, at der er virkelig, virkelig høj kvalitet på det her hold. Så det bliver da også fedt at få lov til at spille sådan en kamp så, og forhåbentlig også kunne vise der, at vi har rigtig meget kvalitet som hold. Jeg sad ved siden af en gut på stadion i søndag, som nærmest sagde til mig, hvem er ham der? Om det er Frederik Winther, men han er jo, altså han var jo sådan en tynd lille dreng, da han spillede i Lyngby. Kan du ikke også prøve at fortælle lidt om den udvikling, du har været igennem, siden du skiftede fra Lyngby og så frem til nu? Jo, det har jo været ja, 1,5 år siden jeg kom derned til. Og man kan sige udefra, så ser rigtig mange bare, de kigger bare på stats og kigger, okay, han har spillet 5 kampe. Og det er det, han har fået ud af det 1,5 år. Men der er også rigtig meget, som man ikke ser, som foregår hver dag i styrke. Og ja, alt, hvad man kan gøre rundt om. Og der har jeg også arbejdet rigtig meget. Og ja, jeg har nærmest taget 10 kilo på det 1,5 år. Og der er sket rigtig meget på den måde, jeg også spiller fodbold på mit forsvarsspil. Dengang, der tror jeg nærmest ikke, jeg kunne vinde en hovedstødsduel. Men ja, det er så også en anden forsvarsspiller, jeg er blevet nu. Så det kan godt være, at man ikke har spillet så mange kampe. Men derfor kan man godt udvikle sig rigtig meget. Og det føler jeg også, at jeg har gjort på den tid, der er gået nu her.
Og nu får du så den der kontinuerlige kamptræning her på et højt niveau? Ja, forhåbentlig. Det er jo det, er det, man gerne vil. Det er jo ikke altid, man selv kan beslutte det, men det vil jeg da gøre alt, jeg kan, for at det bliver så meget som muligt.